Jeg forsker i sammenhæng mellem fysisk og psykisk sygdom, og mere specifikt mellem immunsystemet og psykisk sygdom, og om der er medicin, der virker på immunsystemet, og man også kan bruge det til at behandle psykisk sygdom. Gennem mit arbejde som læge har jeg set mennesker, der lider af alvorlige psykiske lidelser, og mange af dem responderer ikke godt nok på deres behandling. Og desuden har jeg også oplevet psykisk sygdom i familien. Min bedstemor havde bipolar sindslidelse, så jeg har allerede som meget ung menneske kunne se, hvor invaliderende psykisk sygdom kan være. Det med at prøve at finde nye behandlingsformer for mennesker, som får en del medicin, men stadig ikke responderer godt nok, det er en stor motivationsfaktor. Under min PhD boede jeg i Boston i USA og besøgte professor Andrew Nierenberg. Og jeg var med til at se nogle af hans patienter, og der så jeg blandt andet en kvinde, som havde bipolar sindslidelse. Og hun havde været svært syg gennem mange år med voldsomme depressioner og manier. Og professor Nierenberg valgte så at behandle hende med et antiinflammatorisk medicament, som han også mener har antidepressive effekter. Og siden hun har fået det medicament oven i hendes anden medicin, har hun været stabil og nærmest fået hendes liv tilbage. Så det var for mig meget bekræftende, at man med nye idéer og nye tiltag kan hjælpe mennesker, hvor der ellers egentlig ikke fandtes behandling for. Jamen jeg håber jo, at min forskning kan være med til at hjælpe nogle mennesker, der har en psykisk sygdom, så man bliver bedre til at finde ud af, hvilken specifik sygdom mennesket har, og så også baseret på det give en mere specifik behandling. Så for eksempel hvis der er noget med immunsystemet, noget øget betændelse, at man for eksempel kunne give noget antiinflammatorisk medicament, som så kunne hjælpe dem at blive lidt bedre. Men det er jo en kæmpe stor ære og glæde, altså at få den pris, og at ens arbejde bliver værdsat på den måde, det er selvfølgelig utrolig stort. Og så er det også selvfølgelig en helt klar motivation til at fortsætte ens arbejde. Så hvis der er nogen, der virkelig tror på ens arbejde og mener, at der kan komme noget godt ud af det, det er helt klart en meget stor motivationsfaktor til at fortsætte med det. Glæden med forskning er jo blandt også, at der er så store samarbejde, også hen over landegrænser. Altså jeg har været utrolig heldig med mine PhD-vejledere, som har hjulpet mig med stort set alt muligt, men også med mange nationale og internationale samarbejdspartnere. Og desuden tror jeg også, at arbejdet som forsker gør mig til en bedre læge.